Jeg må være meget heldig. Og nogen, der vil game videre. Hej, drenge og piger. Velkommen tilbage. Det var da godt nok utroligt. Nå, ser jo som om, at det alligevel er blevet en god aften. No. Come on. Yeah. De har styr på det. Super lækkert. Nå, det var... Det havde jeg sgu ikke lige regnet med. Cool. I am actually gonna play it. You do not. I got you. Tredje runde, så har jeg tænkt mig at fyre nogle par skud af. Oh, never mind. I'm gonna do it now. Cool. Okay. Håber ikke det her, det er copyrighted. Har han styr på det? Hvem herover? I'm gonna get ya! Okay, så langt, så godt. Okay. Nej. Se, hvor små I har styr på det derop. Super lækkert. Nej, så får man ekstra penge. Wow. There we go. Get back, zombies. No, you're not gonna fuck me up. No, ow. Go, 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 go. Bomb Peter Lawler. Oh. Come on. Die already. Jeg har lukket det hele. Nå, det bliver spændende. Jeg har sgu ikke noget ekstra våben her. Det skal nok blive spændende. Nå, I'm definitely gonna die. Jeg er nødt til at købe et eller andet. Ja, ja, fortsæt. Jeg synes nemlig nok, jeg så et eller andet.
Nice. Yeah, I'm gonna do it. Jump. There we go. Tror ikke, jeg har nok. Kaboom. Jo, det havde jeg sgu. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg har om. Ja, jeg ved definitivt i hvert fald, hvor jeg skal hen. Åh, max ammo! Ja, yeah, I'm gonna wait. Wait. Cool. Now, I'm gonna check the chance. Yeah, why not? Let's leave her reloaded. See, I'm dying a little better movement than her. Look at how shiny she is. Really? Wow. Ikke lige de mest fedeste våben. Se det. Og så meget bedre. Så se, hvad har jeg her? Sniper? Yeah, why not? Lad os bare håbe på reload, jeg har tiden til det. Godt, nice. Hvad det var for en, han mangler for at kunne åbne. Åh, oh, okay, så den er der ikke længere. Jo. Nå, lad os lige tjekke, om det egentlig skulle være den her. Nej, det var det ikke. Så må det actually faktisk være den her nede, så. Holy fuck! Wow! Så mange troede jeg sgu ikke, der var hernede. Det var da vildt. Holy shit! Ja, det er okay. Thank you! Get the fuck back. Go, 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 go. Nice. Hell yeah. Nej, der var ikke nogen dernede. Nå. Let me go back. Ah, sniperen her er sgu helt fint. Asking until I get an answer. What are we doing here? Udmærket.
Nå, lad mig ikke så lige få købt den her. Så er jeg sikker på, at jeg har den. And I'm gonna sit right here. Og kan han få lov til at... Se ud som om, at de kommer efter mig. Ja, lad os bare reload, jeg har chancen. Why not? There we go. Jeg er ketchup mand til de nødvendige fritter. Synes nok, jeg har hørt noget. Ja, yeah, I'm not going out there. Der er lige noget, jeg faktisk godt lige vil tjekke. Ah, okay. Super. Okay, lad mig bare få ham op. Tror jeg får en lille smule point, tror jeg. There we go. Nope. Boop. Well, I want to play a game. Let's play hide and seek. I want to play a game, boy. Udmærket. Det gjorde jeg sgu fint, dog. Nice! Åh, oh, jeg var så close. There we go. It actually going just right. Perfect. To hug i et samme. Det må være min lykkedag. Så lige, det tror jeg faktisk det er. Det er nemlig sjældent, der er nogen, der rent faktisk vil spille med mig. Jeg skal lige få lukket herovre. Why not? Nice. Uff, det lyder som om det gjorde ondt. Nej. Ja. Ja, okay. Cool. Og jeg regner med, at det bliver nok omkring nummer 12 cirka, at jeg kan begynde at få dem her op. Oh. Okay, så slukker jeg sgu den her. Det er absolut en af mine favoritter. Den, og så er der, mener jeg så også, der er en, der er på, mener det er 100 skud, at den er på, hvis jeg ikke skulle tage meget fejl.
dig. Oh yeah, baby. Oh, I love this weapon. This weapon is so good. Ah, super godt sigtekorn. Nå. Kan jeg? Actually reload. No. Oh ja, jeg har den, hvor det er 3 jo. Nå, lad os bare reload. Why not? Yeah. Reloading. Nice. Og wolfhunden, det de er på vej hen til mig. Okay. Stille og roligt, men sikkert. No, no, no. Nice. Oh, okay, de er sammen der. Okay. Quite nice, I like it. Nå, det ser ud som om, det er allerede næste runde. Det er actually... Så 2 pissegode maskingevær og en god sniper. Ved du hvad, det er sarsus med ikke dårligt dog. Slet ikke. Jeg er deftig i hvert fald tilfreds. Og jeg er mere end tilfreds, hvis vi rent faktisk står til 20. Tjekker lige min optagelse. Okay, super. Jeg skulle lige være sikker. Var det dem, der var herinde? Er det okay? Nej, ja, det kan jeg sagtens gøre. Sagtens når... Nope. There we go. Lækkert. And this one now. Ja, jeg kan definitivt i hvert fald også se ham, der spiller sammen med mig, han snyder. Det kan man definitivt i hvert fald godt se. Fordi han bliver ved med at hele sig op, nemlig. Whoop. There we go. Tror lige, jeg har nøjagtigt nu. Tid nok til at lige få godt det her. Yeah. Quite nice, I like it. Should I? Oh, nej. Okay. Skulle lige sige, det kunne være, at jeg skulle gå hen og... Oh man, jeg har næsten råd. Men det hele, det er stort set lukket. Så jeg kan ikke... Øv. Nå, det er der ikke nok noget ved. Oh, jeg ramte definitivt i hvert fald et eller andet. Nope. Why not? Sniperen er very, very good. No way. Oh my god, er jeg virkelig så heldig. Wow. Det er 3 absolut mine favorit store maskingeværer.
både den her og den anden. That is sick. Wow. Nope. This is your destiny, Hell Pigs. Yeah, I am definitely gonna do it. Oh, Squeak, look at that, sir. Hell yeah. Yeah, I'm definitely gonna do it. A weapon to match the importance. There we go. Lad os se, om jeg kan få henskinnet tilbage igen. Ah, ah goddammit! Ah! Da, skynd nu pyt med det. Oh, nice, jeg fik ham! Haha, stadigvæk ældste kill. Så jeg kan rent faktisk snakke dem sådan her. Come on! I'm definitely going back. Håber jeg stadigvæk, jeg har den. Nej, jeg har mistet den. Oh shit. Nej, jeg har ikke den der, hvor jeg kan gå ind og... Oh, nej, det gider jeg sgu ikke. Nej, jeg er godt glad tilfreds med de våben, jeg har. Skulle det være, fordi jeg skulle have den der sabber. Så, ja. Yeah. Du kan godt se, at han bliver ved med at hilse op. Skidt og flytte med det. Nå, jeg tænker, jeg cutter den her, og så vender jeg tilbage, hvis jeg skulle være så heldig at komme til nummer 15 eller sådan noget, fordi lige nu der sker ikke sådan det helt vildt. Jeg håber, det er helt gjort, at jeg hopper lidt i det. Hvis jeg skulle dø eller noget, så skulle bedre jeg bare takker af her. Tusind tak fordi I sidder med den her gang. Husk at like videoen, del med venner og familie, og så vender jeg forhåbentlig tilbage på din skærm. Pas godt på et andet ude til næste gang. Sørg for at lige ramme klokken, så du kan glemme noget. Hej med jer. Hej drenge og piger. Så er jeg tilbage. Det der stort set sket, det er at jeg lige har gået over og har ordnet den her faktisk. Come on. Ellers så er der ikke sket rigtig noget. At få den her gjort stærkere. Ellers så sker der ikke sådan... Det helt vilde. Oh, this weapon is so fucking good. Hæ? Huh? Så længe jeg laver headshot sådan her, så går det sgu fint. Hup, lad os lige gøre sådan her. Kunne det være, jeg var heldig? Ja. Yeah.
Det var jeg sgu. Cool. Vi hører stadigvæk en lille smule arabisk musik. Lad os bare snuppe den her. Er nu et for dem? Get back. Gå ud fra, at jeg rammer dem. Whoop. No, no, no. Get back. No, no. Get back. Nej, jeg har stadig lige prikket skud nu, end jeg tænker, jeg vil... Wow, wow, wow. Lille smule panik i mig. Ja, ja, ja. Stille og roligt, Morten. You can do it. Yeah, I'm gonna do this. Fordi så er jeg så synlig i chance for, at jeg rent faktisk kan nå at reloade. Wow, wow, wow. Skulle da ikke allerede? What the shit? Oh wow. Jeg har regnet med, at jeg kunne nå at gå over forhåbentlig stærkt. Gør. Åbenbart ikke nej. Alright. Okay. Come on. And run. Go, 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 go. Oh. Go, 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 go. Jeg har en chance for at kunne reload. Go, go, go. Run again. Your misery has ended, comrade. Jeg kan sagtens nå at lave den her. Se. Nej, jeg har stadigvæk lige lidt enkelt skud nu. Åh, oh, så de er ikke helt færdige nu? Åh, oh, jeg tror ellers, jeg rent faktisk sagtens kunne nå det. Eller hvad, der er måske ikke så mange efter mig, eller hvad? Nej. I have seen this before on the battlefields of northern France. Come on, take it. Yeah. Mechanical man. Go, go, go. Huh? Can I actually do it? Why do I think it was the German? Holy shit. Device? Whoop.
faster reload means faster death for hell pigs. Oh, så det var det, den gjorde. How quick. Oh my goodness. Wow. Nå, jeg kan lige godt bare få den her lukket så. Ja, lad mig bare få tingene lukket så. Why not? Oh, it's just you. Lad os bare få tingene lukket her. Ser godt nok ud som om, at han åbenbart ikke har lyst til ham, der spillede åbenbart. Jamen, det er jo bare hans problem. Han kan stort set bare komme op til mig jo. Men det gad han åbenbart ikke. Lad ham bare få lukket det hele. Det er lige nok, det er hvad det er, jeg gerne vil have fingre i, nemlig. Problemet er bare, at den er mega dyr, nemlig, så... Der var han. My limbs are strong, like Soviet steel. Udmærket. Så jeg kan se, jeg får ikke mere ud af det. Oh, jeg skulle... Goddamn, jeg skulle lige have tjekket, hvad... Hvad den actually stod til. Ja. Oh, goddamn, jeg har ikke råd til det. Og oh man, I would love to have et ekstra våben, faktisk. Den er det. Den har jeg faktisk råd til. Skulle jeg have mere power, eller bygge op et ekstra våben? Nej, jeg vil faktisk hellere have bare et tredje våben. Jeg tror faktisk, det skal være det der. Eller jeg kan selvfølgelig gå over og kigge, når det er, selvfølgelig. Nå, I'm gonna wait, og lad os se actually, om jeg skulle være heldig nok at kunne klare nummer 16 bane. Men jeg nåede der til nummer 17. Sidste gang. Wow! Alright! This weapon is... fucking strong. I fight because I have to. Han gør i hvert fald ikke noget af ham der, så han står bare og fnaller rundt faktisk. Nå, lad os se om jeg actually kan dyve. Lad mig lige defne i hvert fald godt sådan her, så jeg kan prøve i hvert fald at rende deroppe, hvis det er. Nope. Get back. Get back. Nej, jeg har ikke brug for at reload endnu. Og så skifter jeg da bare våben, hvis det skulle være. Wow. Oh, now I can reload.
Whoa! Why are you not gonna die? Hmm? Udmærket. Ja, lad os reload. Jeg har chancen. Come on, reload, reload, reload. You can do it, you can do it, you can do it. Jesus Christmas. Do I really need to explain that? I mean, really? Can I actually do it? Fetch me their soul. Woo, run, baby. Nope. Go, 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 go. Reload, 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 baby. Nå, lad os lige se, hvad actually der er, hvad den kommer til at kunne gøre. Så cirka hver runde, så er der over, altså lige se, hvad der er af våben derovre, om der er noget, der er sindssygt lækkert, eller hvad. Det kunne jo godt, være. Jeg ved i hvert fald, hvor den er henne, så... Må ikke, der er tid til, at jeg kan gå over og få den hentet. Let me try it. Jeg tror, det var den sidste. Ikke egentlig nu, åbenbart. Come on. Maybe this one? Nej! Det var da utroligt. Se, hvor mange kommer der. Det var da helt, helt, helt utroligt. Hvad sker der? This Russian is ready and eager for more blood. Have you forgotten Richtofen's thirst for chaos? He is now, let's see. An animal. Oh, shall we? Jesus, gjorde jeg lige det? Holy shit. Wow, what the fuck? Yep, I'm gonna die here. Come on, go! Go! Oh, god damn it! Jeg kunne ikke komme væk derfra! Oh my god, jeg bliver tilfreds, man. Er du ved, man? Virkelig psykopat våben, jeg havde. Shotgunnen var faktisk rigtig, rigtig god. Den er også stærk, hvis man kan nå at få den op. Holy shit.
Men det kunne måske godt være, at jeg skulle have taget den der med damage, men hey, det er nået den næsten til, til 20, så ved du hvad, det gik absolut sindssygt godt, det gjorde. Så jeg er definitivt i hvert fald mere end tilfreds, det er helt sikkert. Nå. Mit hoved skal definitivt i hvert fald holde en pause, det er helt sikkert. Men ja, tusind tak fordi I sætter med den her gang. Husk at like videoen, del med venner og familie, og så vender jeg tilbage, forhåbentlig på din skærm. Og så godt på den anden, der står alt det der snask. Sørg for at lide med klokken, så I kan klippe med noget. Hej med jer.